Kasper Lunding, to starter for dig, to sejre også. Det må et eller andet sted være en ønskestart for dig. Ja, det kunne sgu ikke. Det kunne sgu ikke være meget bedre. Et mål havde nok gjort det lige en tak bedre, men det er pisse lækkert. Hvordan var det at spille den her kamp? Det var, kan man sige, lidt to forskellige kampe, må man sige. Den på hjemmebane, anderledes omstændigheder i dag, en dårlig bane også. Mm. Hvordan var det? Jamen, i dag var det noget mere fysisk kamp, end det var en foregående kamp. Også noget med banen, men det galt bare om at kæmpe sig igennem og fight sig til de tre point, så det gjorde vi. Hvordan har det været at spille de her to kampe? Jeg kunne forestille mig, den første var lidt mere nervøs måske. Mm. Forud for den her, var det lidt anderledes at gå ind til den? Nej, ikke rigtigt. Altså, jeg glæder mig bare til, hver gang jeg skal spille fodbold. Og det er det, jeg brænder for, og jeg nyder hvert øjeblik af det. Hvis vi tager kampen med mod Hobro i sidste år, så er det altså tre sejre i træk nu. Kan du mærke det på drengene eller noget? Ja, for helvede. Der er pissegod stemning i ungdomsrum, så ja, det er pissegodt. Så Lunding, han er mod for mere? Ja, for helvede. Det er blod i tanden.